I denne film skal det handle om rammer, altså de muligheder, vi har ved at gå ind her og vælge Add Frames. Og i den næste film, der skal det handle om, hvordan vi kan lave en sti, sådan at vi forbinder vores rammer som perler på en snor, og derved får defineret rækkefølgen af, hvordan vi vil præsentere vores indhold her i Prezi. Når du vil indsætte rammer, ja, så er der forskellige layouts, og det åbner sig, når du klikker her. Vi kan her starte med bare at vælge Add Frame, Gør vi det, så får vi automatisk bare lavet en firkantet ramme, som bliver sat et tilfældigt sted. Her kan du se, at den allerede er gjort klar til, at du så bagefter kan skrive noget tekst og en lille undertekst her. Hvis vi klikker på rammen her, så kan vi slette den. Vi kan redigere i den. Ved at redigere i den, så får vi mulighed for at arbejde med proportionerne og hjørnernes placering. Vi kan gøre den større eller mindre, og vi kan flytte rundt med den, og vi kan selvfølgelig rotere den og slette den. Men du kan også arbejde med andre rammer. Du kan indsætte rammer, som er mere komplekse, og det kigger vi på sidst i filmen her. Dem, der hedder Layouts. Men først så vil jeg lige kigge på de fire muligheder, vi har her nederst. Her har vi mulighed for at tegne fire forskellige rammer en firkantet, en rund, en firkantet med fyldfarve og en firkantet, der er usynlig. Fordelen ved den usynlige er så også, at den jo ikke forstyrrer i det baggrundsbillede, du har indsat. Når du vælger en ramme, så tegner du det område, du vil have. Og bemærk, at undervejs så kommer der for eksempel her en melding om, at rammen har den proportion, der hedder 4-3. til Og det er et praktisk format, hvis du for eksempel skal præsentere det på en interaktiv tavle i klassen. Når vi indsætter en ramme, ja, så bliver den automatisk ført over til vores sti. Så derved kan vi altså sige, at de to film de kommer til at blande sig med hinanden lige nu. Altså denne her og den næste, hvor vi skal kigge på stierne. Jeg vil prøve at indsætte en ramme mere. En rund. Og den tegner du bare igen på samme måde. Og automatisk, når du har tegnet en ramme, ja, så bliver den ført over i det forløb, du har her. Du kan også lave en ramme med en fyldfarve, og du kan lave en usynlig ramme. Sådan. Det var lidt omkring de enkle rammer, som vi altså tegner ned over det eller de punkter, som vi vil have rammet ind til et udsnit, som bliver til et færdigt dias. Hvis vi lige for eksempel går ind og ser præsentationen nu, så kan vi se, hvordan rammerne de tager sig ud. Her har vi starten. Her har vi så vores første firkantede ramme. Den runde ramme. Ramme med fyldfarve. Og den usynlige ramme. Hvis vi skal indsætte de mere komplekse rammer, så går vi ind her og vælger Layouts. Og her vil du så kunne se, at du kan indsætte rammer, der ligesom indeholder flere punkter. For eksempel kan du her indsætte en lineær proces. Eller for eksempel et isbjerg. Det har vi her, og jeg vil lige flytte det ned, her kan du se, at isbjerget faktisk ikke bare giver én ramme, men flere rammer. To i det her tilfælde. Så hvis vi for eksempel zoomer ind her, ja, så kan vi se, at der er en ramme her, som vi kan redigere i, hvis vi for eksempel har brug for bedre plads omkring isbjerget. Og den er allerede gjort klar, sådan at vi kan komme med en tekst, det kan være, at vi skal snakke lidt om nogle af de forhindringer, der har været i projektet. Ligesom vi også her med bunden af isbjerget har mulighed for at indsætte en tekst. Når du arbejder inde i dit layout af rammer, ja, så har du så det lille plus her, hvor du igen får mulighed for at springe ind og tilføre nye rammer. Sådan. Så det vi altså kan med rammer, det er at vi kan formulere nogle beskæringer af hele vores flade og med de rammer der hedder layouts ja, der kan man egentlig sige, at layoutet allerede definerer både nogle former og så et forløb. I den næste film, der skal vi kigge på, hvordan vi kan definere og redigere det forløb, som vi har lavet her i vores præsentation. Og altså kigge på, hvordan vi kan redigere i de beskæringer, vi har her, eller på anden måde bygge videre på vores præsentation ved at oprette forskellige stier.